Hej og velkommen til Hostershops videopræsentation til, hvordan du opretter leveringsland og moms i din Hostershop webløsning. Hvis din webshop er begyndt at gå ud over Danmarks grænser, er det tid til at oprette nye leveringslande med landets tilhørende moms. Vi starter med at gå ind i kontrolpanel og leveringslande og moms. Her kan vi se, at Danmark som leveringsland står som standard med momsen på 25%. Hvis du ønsker det, kan du her oprette alle lande i Europa på én gang, eller oprette alle lande i verden på én gang. Som udgangspunkt genereres momsen automatisk med udgangspunkt i salg mellem Danmark og leveringslandet, men du kan også oprette momsen manuelt ved at trykke her. Vi skal nu se, hvordan vi opretter et leveringsland. Vi trykker derfor på opret leveringsland, og vi går ind og opretter Storbritannien. Under tilgængelige sproglag kan vi vælge, om dette skal være et leveringsland på alle sprog på din hjemmeside, eller om det kun skal være tilgængeligt på nogle sprog. Og vi vælger nu, at den skal være tilgængelig på alle sider, som der allerede er valgt. Og siger opret. Vi kan nu se, at den er oprettet og går tilbage. Vi skal nu for at aktivere leveringsland ind og tilføje det i betalingsmetoder og fragtmetoder. Først går vi ind i fragtmetoder. Herinde kan vi tage en vilkårlig fragtmetode, en af dem vi gerne vil bruge i et andet land. Så vi siger f.eks. redigere på Danmark. Og vælger et nyt leveringsland. Og siger gem. Det samme gør vi i en betalingsmetoder. Her skal vi også ind og redigere den vi gerne vil bruge, f.eks. kreditkortbetaling. Så vi trykker rediger. Hvor vi vil sikre os, at Storbritannien er valgt som leveringsland. Og siger gem. Og tilbage. Hvis vi har kreditkortbetaling i vores webshop, skal vi sikre os, at hvert kort oprettes med det leveringsland, det dækker. Derfor går vi herind. For eksempel skal Dankort kun virke i Danmark, mens andre kort kan dække flere lande. Vi går ned og siger gem. Og tilbage. På denne måde kan du nemt oprette de leveringslande, som er relevante for dine kunder i din Hostershop webløsning.